Hey guys. Jeg ved godt, det er lang tid siden vi har uploadet. Det er fordi, vi er i gang med et kæmpe projekt nu. Så men glæder jer. I dag så er jeg alene hjemme. Det har jeg været i 20 minutter. Og jeg skal lave aftensmad sådan alene, så det kommer også nogle videoer fra. Eller shorts. Men i dag så skal jeg lave en lille hyggebord. Og hvis I kan høre det i baggrunden, så er det en adkade, fordi jeg er gang med at lave en rigtig lækker chai latte med chai latte, skumfiduser. Og så har jeg noget andet, så har jeg sådan en guldstøv, jeg gerne vil have på. Så jeg vil få lavet chai latten og dække lidt på. Og jeg kommer nok en timelapse med det, så ja. Yeah. Okay. Men imens vi venter, kan vi lige hurtigt til. For jeg har lige sådan her glitter. Så det var lækker. Man kan putte lidt på, så ser det pænt ud. Og lige nu så den der færdig. Så jeg får en saks. Kigge hvor det gør. Så det vil jeg lige gøre. Okay, nu er det lige blevet færdig. Der kommer lige lidt teglap. Nu er det færdigt, så skal jeg gå rundt og... Det er så ikke noget flødeskum, ellers har jeg også puttet det på. Og jeg vil stille et rigtig dumt spørgsmål. Skal der ananas på pizza? Skriv det ned i kommentaren. Jeg siger nej, fordi det passer bare ikke på min pizza. Ship-dip. Sådan. Jeg drikker chai latte sådan lidt tit, så jeg har tænkt mig at lave en senere og en til efter. Så kan du se. Og nu til det store øjeblik. Wow. Færdig. Jamen, tak for at I så med på den der. Så nu kommer der... Nu har jeg lavet chai latten. Nu kommer jeg, hvor jeg skal dække på og gøre det helt klar.